Jeg hedder Benny. Jeg er iværksætter. Jeg hedder Annette. Jeg er en bogorm. Jeg hedder Jonas, og jeg er programmør. Sammen bygger vi en streamingtjeneste for e-bøger, vi kalder den Lifia. Det gør vi, fordi vi vil gøre gode litteraturoplevelser nemt tilgængelige for alle. E-bøger gør den gode historie tilgængelig for alle læsere, og herunder også en gruppe, som indtil videre har haft adgang til et meget begrænset antal titler. Det kan fx være folk, der er blinde eller har synshandicap. Det kan være folk, der har læsevanskeligheder, f.eks. ordblindhed. Og så kan det være folk, der bor i udlandet og gerne vil læse danske bøger. Det digitale medie rummer en masse muligheder for at integrere lyd, billeder og interaktivitet i bøgerne. Plus det er let at dele sine bogoplevelser med andre. Men hvorfor skal e-bøger dog distribueres på samme måde som fysiske bøger? Hvorfor købe 10 bøger, hvis man kan købe sig adgang til 10.000? En abonnementstjeneste giver brugerne et langt større udvalg. Og der vil stadigvæk blive læst masser af bestsellers. Men den smalle litteratur vil også få meget bedre vilkår, fordi at det er helt omkostningsfrit for brugeren at browse rundt og gå på opdagelse i nye genrer og nye forfatterskaber. Med en let tilgængelig og fleksibel løsning vil markedet vokse. Der vil være flere, der læser. De vil læse mere og af flere forskellige forfattere. Streaming har allerede gjort sit indtog på andre markeder. For eksempel har musikbranchen været igennem en svær periode. Men nu er de fundet fodfæste i den nye virkelighed. Den virkelighed er forlag og forfattere først begyndt at vågne op til. Lifia vil i samarbejde med forlag og forfattere se fremad og bringe litteraturen godt ind i den digitale tidsalder. Vi glæder os til at gøre gode oplevelser let tilgængelige for dig i en nær fremtid.